Nej, det smager fucking godt. Hvad fanden sker der? Hvad? Som I kan se, så er jeg lige smut i København igen. Jeg har gode venner med Umut, så jeg skal selvfølgelig lige ind og anmelde hans kebab. Lige smage på den og se, om den er lige så god, som han siger. Så tror jeg, den er. Jeg tager min kammerat med, så nu er vi på guldkebab og skal have deres almindelige kebab. Det bliver spændende. Det er min kebabmarker Mads. Mads er fra Jylland, ligesom jeg. Og vi spiser kebab selv, og nu bliver det lidt Shanghai til at lave en video. Men lad os prøve at se, hvordan det smager. Wow, allerede papiret er hans eget papir, guldkebabpapiret. Den er ligesom jeg har tænkt, det umuligt er, fedtet. Okay, den smager godt. God størrelse. Vi fik ikke chili, gjorde vi. Vi søgte, der er ingen chili? Nej, det er det. Ja. Okay, den smager fucking godt. Hvad fanden sker der? Hvad? Dejligt. Hjemmelavet brød. Hjemmelavet alt, tror jeg faktisk. Ser flot ud, hvis jeg spiser. Du er mega flot. Er det? Ja, det er det. En god kebab. Sej kebab. God at spise. Bare så meget high-end kebab, det her. Jeg anmelder efter, hvor godt den smager. Prisen. Og hvor hyggeligt her er. Jeg kan starte med at sige kebaben. Ud af 5 stjerner. Hello. Altså, den får 5. Og det er ikke fordi, jeg skal være en fedterøv. Jeg siger bare, at guldkebab er den bedste kebab, jeg har fået i lang tid. Også fordi, jeg tænker på Umut, når han spiser den. Og han gør mig glad. Store, glade grisebarn. God, frisk salat. Masser af kød der. Fandme meget kød i. En rigtig mandekebab. Der er sgu et godt måltid i sådan en. Jeg skal ikke snakke med munden, men kebaben, den får 5 ud af 5. Sådan er det. Prisen. Man kan give 65 kroner for en almindelig kebab. Altså, nu skal jeg jo ikke sidde og sige noget, men det er jo Daniels kebabshow, det her. At prisen, den får. Jeg vil gerne have haft en gratis Umut, så den får 4. Her 4 ud af 5. Og så indretning, hygge, stedet, jeg er. Men man kan ikke. Altså, jeg føler, at jeg er hjemme hos min tyrkiske bedstemor. Og det er mærkeligt. At jeg føler mig hjemme, frem til at jeg kunne lige så godt være ude. Og det er perfekt. Det er den oplevelse, jeg har drømt om. Jeg synes, fed location, fede ting, lækre borde, fed energi, mange billeder af Umut, som selvfølgelig... Altså, jeg forstår godt, det er sjovt at have billeder af sig selv, det har jeg selv. Men jeg synes, der er lidt for mange billeder af Umut, og lidt for få billeder af Chano. Fordi Chano, han er også... For mig er en del af hele det der eventyr. Han er digter. Han er blevet tyk. Alle de der ting. Og men indretningen på stedet er også en 5-5. Umut, det er perfekt. Der er en masse spændende ting. Jeg ville ønske, at han var her nu. Så han kunne fortælle mig. For eksempel, prøv at se herovre. Hvad fanden er det? Hvad er historien bag det her? Hvad synes du om stedet? Det er fantastisk. Er det ikke fedt? Jeg er glad. Jeg gad godt, at når jeg blev voksen, så det ud sådan her, der hvor jeg boede. Det er fedt. Nu spiser vi altså lige færdigt. Så kan vi lige se, om der er noget ekstra ting, der skal spædes til. Men det her. 5 ud af 5 på smag. 5 ud af 5 på indretning. 4 ud af 5 på pris.